Dette er et sjovt lille eksperiment. Hvis du bliver bedt om at balancere 12 søm på hovedet af et, vil du nok sige, at det var umuligt. Men det er faktisk meget let. Tag et søm og læg det på bordet. Anbring et andet søm med hovedet op af det første. Placer det tredje med hovedet modsat det, du lige har lagt. Arrangér sømmene skiftevis til højre og til venstre, indtil der ligger 4 søm på hver side. Placer det sidste søm præcis oven på det første, så det låser samtlige søm. Løft alle sømmene forsigtigt. Placer dem på hovedet af det lodrette søm. Se, de balancerer, og de kan da rokkes.